Ja, vi har fået opgave G, som er bestemt den lineære forskrift G af X for omsætning, når salgsprisen er 10 kroner. Og med de 10 kroner, der kunne vi finde ud af, hvad vores omsætning vil være, ved at vi plottede nogle eksempler ind under x's plads, under antal styks, som 0, 20, 40, 100, 200. Og dermed kunne vi finde ud af, at omsætningen ville være på 0, 200, 400, 1000 og 2000. Ja, dem har vi så plottet ind i en graf, hvor man kan se, at hvordan det vil se ud i punkter. Og så har vi tallene fra vores sildetabel med vores x med 20, 40, 100 og 200, og y med 200, 400.000 og 2000. Og ud fra det, der kunne vi så lave en tendenslinje, hvor vi kunne finde ud af, hvad vores forskrift var. 10 gange x. Men man kunne også plot den her tendenslinje ind med det samme ved at putte den ind under funktionsforskrift, som under bare 10x.